video. I dag der skal jeg spille en med venner igen. Og han hedder simpelthen William. Kan du sige hej? Hej. Ja. Og vi skal spille Bowl for Treasure. Both er Bowl for Treasure. Ja. Så det skal vi bare gå i gang med. Og det er rigtig sjovt. Så hvad skal jeg spawne? Skal vi lave flongebåden, eller? Ej, jeg prøver lige at spawne 2. Jeg ved hvad den hedder. 2. Og han er sød. Vi har en legeaftale, så det er jo mormor. Ej, det er mormor. Nu skal vi ikke spawne. Hun er dårlig. Ja. Det var bare Hold da fast. Det er flyet. Ja, det skal vi. med de 1 milliard balloner. Hvad skal dagen for? Ja, jeg slukker lige. Og du slukker. Så skal man komme i mål. Bare sådan her. Ja, godt. Så skal vi lige tænde ballonerne. Jeg kan tænde 1 ballon. Ja, så er vi bare 1. Og så slukker vi igen. Men det forvirrer mig lidt, men så drejer den. Nej, vi skal ikke slukke alle. Ja, vi skal kun have 1 tændt. Så. 1? Tror du, det hjælper? Ja, det tror jeg på, når så når den ene går ud, så tager vi den anden. Og så kan vi se ude i siden, vi er ved den der tideverden. Og så skal vi helt op til skattekisten. Urverdenen vil jeg kalde det. Ja. Yeah. Men sådan bygge en båd, og vi har så, eller ja, det er nøjeren det her. Fred, det er hø. Ej, der kom en hø. Nej, der kommer en videre ind i næste verden. Ej, det er det mest nøjeren. De kaster spyde efter os. Det er ikke spydfred. Det er kastestjerner og sådan noget. Knive. Der kom en kastestjerne. Jeg undværer dem. Det var tæt på. Du er film med gode vafler. Ja. Og det er bowlingkur, der Pas på, pludselig kommer... Det var det, jeg skulle lige til at sige. Pludselig kommer de flyvende gennem luften. Det er nogen, som ikke rigtig kan finde ud af bowling og bare kaster dem gennem luften. Og du skal ned gennem det sorte. Jeg tror snart den går ud. Det er irriterende, den der ballon tændt, så jeg har lige slukket den. Du sagde det, jeg skulle have. Oh my god. Det går ikke så godt. Det var ikke for godt. Nej, så kan vi gøre sådan her ude. Det var ikke så godt. Det er bare blyanter, de kan jo ikke noget. Nej, det er bare blyanter. Ja, jeg har mistet mit hår. Er det ikke bare sjovt? Den stejler. Den kan stejle. Det var lidt for mit messehoved er ikke forsvundet endnu. Det sidder stadig på. Så han er Messi-fan. Selvfølgelig er det. Han har også været den bedste fodboldspiller nogensinde. Hvordan kommer jeg dagen forbi det her? Okay, vi siger bare, vi ses! Bare ved at ramme rørene. Du skal ikke ramme rørene. Jo, du skal ramme rørene, men ikke de der bombeting. Ja, jeg sagde du ikke skulle ramme. Jeg sagde du ikke skulle ramme de bombeting. Ja, jeg hopper også ud. Okay, så man kan gemme både? Nej. Nu laver vi flongebåden, kalder vi den. Fjollebåden. Ja, fjollebåden. Og lige inden vi startede videoen her, ikke? Der byggede vi fjollebåden. Der prøvede vi den. Vi kom ikke særlig langt. Nej, det gik faktisk ikke så godt. Det gik faktisk rimelig. En faldskærm, så falder man lige så stille ned. Det var smart. Vi skal ikke have for mange faldskærme. Nej, vi tager måske kun 2. Eller skal vi ikke have sådan en her knap? Okay. Prøv at se. Sådan en her knap, så kan man trykke, så aktiverer den alt. Jo, men prøv at se. Her, der har vi den her tingeling, ting. Ja, hvis den. Motoren. Og når man så får ballonerne, så er det ligesom sådan en af de der tingelinger, Fred har, som kan få en frem. Jeg aner ikke lige, hvad de hedder lige meget. Kom, vi spawner lige nogle balloner. Ja. Der skal være plads til, at det er mig, der styrer det hele. Ja. Men Fred, han må også godt lide til nogle balloner og sådan noget. Så det tror jeg allerede nok balloner. Så skal vi bare have sæder på. Okay. Og jeg har mange sæder. Det er mig, der starter med at sætte det. Okay, så sætter du det andet. Jeg sidder her. Sæt et der. Hov. Så bare hvad for et, der styrer alt. Nej, det gør dit. Hvad styrer? Det gør mit. Så bytter vi. Kom nu. Ja, og vi går i gang. Tæt ballonerne. Det skal jo ikke være for mange. Så! Og så trykker man bare på speederen. Og så kører den rundt. Og rundt. Og rundt. Og rundt. Og så slipper man. Og så bliver man skubbet tilbage.
Det var ikke meningen. Det er meningen, man skal fremad. Ja, men det går ikke så godt. Det går ikke så godt. For det vent, vi tager lige... Så jeg har gjort det stille og roligere. Det er når du går. Det går jo faktisk ikke så godt. Da vi testede den, så kom vi til den der urverden. Ja, vi kom faktisk virkelig langt. Virkelig langt. Vi kom til anden Det er verden. Sluk lige dine balloner helt. Sådan her. Og så tager vi 2 af gangen. Sådan der. Kun 2. Og så prøv. Nej, jeg tror bare, vi skal have 1. Jamen, det kunne ikke lette os. Det kunne ikke lette os. De der 2 kan ikke engang lette os. Men vi er så tunge. Jeg tager lige noget sodavand. Det er helt for tydeligt. Og hvis der er nogen, der spørger, hvor han er henne, så er det hos mig. Det har du allerede sagt engang. Hold da væk, det larmen. Jeg har drukket lidt for meget. Ja, det løfter os. Ja. Nej, men skal vi ikke bare sige, at vi hopper lige ud af den her dumme... Nej, vent! Jeg tror, jeg kan styre den nu. Det går skide godt. Ej ja, så drejer vi. Ej, det går godt. Men den er overhovedet ikke fjollet nu. Nu er den... Og jeg kan selv bygge den. Ja, det er ikke bare os, der er hacker. Der bare bygge. Den er mega let at bygge. Ja, men nogle gange skal Prøv man... at se, hvad jeg har gjort her. Men man skal lige lære at få kontrol over den, inden man... Ja, det man kan godt se, den er lidt vanvittig. Nej. Nej, jeg dør! Jeg døde! Vi prøver lige at spawne hygge. Vi prøver altså lige. Hygge, ja. Vi prøver lige at spawne hygge. Og du ved godt, hygge, eller til jer derude, hygge er ikke så hyggelig. Den er mere uhyggelig. Nej, det var flyet. Hvad laver flyet her? Det skulle det. Okay, vi prøver lige at spawne mormor 3. Mormor 3. Hun er lidt vandet. Er det der mormor? Nå, det er på grund af, at vi allerede har spawnet lige. Jeg prøver lige det. Og så trykker man herinde i gemmemappen. Ja, det ved jeg. Så vi tager Frederik. Må lige se Frederik. Ej, det er mormor. Ej, det er Jeg har mormor. så mange mormorer. Det var, når jeg elsker mormor, så skal jeg have mange mormor. Det er også mormor. Den der mormor, den er okay. Faktisk. Ja, vi prøver den lige. Men jeg styrer. Det er mig, der styrer nu. Det er min båd. Nå. Men hvorfor må han ikke lige se min vanvis tingeling til flyet? Eller mormor? Hvad er det? Jeg flyver da vanvittigt, gør jeg ikke? Må de ikke lige se det? Hvor vanvittigt jeg kan flyve? Jeg flyver altså også vanvittigt. Du flyver ikke lige så. Den gider vist ikke at komme frem. Okay, vi prøver lige også at spawne den anden. Jeg siger du, jeg kan. Så nu kan vi komme op. Den er... det er fedt, det her. Vi bliver nødt til at vinde en gang. Bare en gang. Hold da. Vi vinder ikke med det der, Frede. Hop ud. Nu er vi her alligevel. Bare hop ud. Hvad laver du? Vi er ved Gud. Hvad laver du? Prøv at se det her. Det er da vanvittigt. Vi venter, det spawner lige. Ej, vi har ikke vores vandtræk, der lige der se. Vi dræber lige os. Ja. Når vi er ved tisseguld fra. Ja. Vi er jo ved vi. Ej, vi sagde begge til sådan vi. Jeg prøver lige at spawne den her. Det er lang tid siden, jeg har spawnet. Og man kan stadig se vores. Før kunne man stadig se vores, der bare gik rundt deroppe i luften. Jeg skal bare have 400, så kan jeg vil gemme en ny en. Men jeg tror ikke, det bliver til noget win i dag, fordi Jeg kan kun spawne flyet, det er lidt mærkeligt. Jeg tror ikke, det bliver til noget win i dag, fordi vi skal snart slutte af. Så, ja. Vi prøver lige at... Vil I høre noget? Vi har holdt noget hemmeligt for jer. Det har jeg. Jeg kan komme på kommando. Kommando. Ja. Jeg kan lave et win på... Kommando. Ja. Ligesom man kan med prutter. Fred, han er nogle gange lidt underlig, og det må man bare leve med. Det er du altså også. Ej. Okay, så siger vi det. Ja, det synes jeg også, vi skal til. Og, vil du høre, hvad vi så gør? Mm. Nej. Okay. Vi får det at vide.
finder vi et sæde Prøv at her. se, jeg skal lige lave salto. Er du klar? Salto. Wow, du er super, mand. Ja. Ja. Ej, jeg har ikke mine ting. Den er jo stadig oppe at flyve. Nå. Så jeg har brugt mine ting. Den er stadig oppe at flyve. Den vi fløj i før. Skal vi flyve efter den? Ja. Kom, vi tager flyet. Og så flyver. Jeg vil gerne flyve. Så. Jeg flyver. Men jeg skal lige ind. Frederik kan gå åbne døren. Så kom ind. Så lukker vi lige. Så vi flyver. Godt. Vi flyver efter den. Var det her, den var? Jeg tror, vi er gul, og så er det bare langt op i luften. Fordi den fløj vist bare langt. Ja, den er der. Der er i hvert fald noget der. Er det noget af det? Det er noget af den. Nej, det er Nej, Superman. det er flongetingen. Hvad er den? Hvad er det? Dilen dulen. Det er flongetingen. Men så flongetingen, den er rimelig langt. Ja. Gå lige hurtigt ned. Så skal vi ikke bare flyve hen til enden. Jo, kom. Og vi kan jo komme på God plads. Så jeg har valgt at kalde den her fly. Som ikke giver sig selv. Nej. Det ligner bare en Kasse, kasse. der er taget raketter på. Ja, og som kan flyve. Og du er klar til at trykke på en ny raket, hvis den her går ud? Ja. Shit. Vi flyver lige. Den her, den er vi nødt til at springe over. Ja. Den er lidt umulig. Ja, det her der. Ja. Shit. Nu kan vi godt gå ned. Hvad er det her for en verden? Det er Det er fordi sådan en, man må ikke må svømme. Man må ikke svømme. Det er der nogen, der ved. Og du lover, at du er klar? Ja, og nu kom vi til krokodilvand. Og vi er nået langt. I er godt klar, hvis man falder ned her med ens båd, ikke? Mm. Så spiser krokodillerne. Ja, så kommer der sådan nogle krokodiller op i vandet. Det skal jeg så ikke lige opleve. Og de går efter en bag ved os. Okay, det er bluff. Ja, Blæksprutte. Verdenen. Tornado også. Du skal altså skynde dig, hvis den falder ned og går ud. Jeg tager lige en ny raket til for en sikkerheds skyld. Ja. Og så tager jeg den her væk. Så nu har vi en helt ny. Vi når lige fred. Ja. Vi kom. Vi gjorde, hvad vi lovede. Og så når vi har gjort det, så slutter vi. Og sådan her video er desværre. Desværre. Jeg vil lige være vælte fra en sodavand der. Ja. Vi er der. Hold da fast, Fred. Du kan også tage den bagefter. Ja. Lige når jeg har gjort det så. Hvor meget fik Så jeg? det er først lige, når den er lukket. Ja, så nu kan du. 3, 2, 1. Men du skal gå væk, og så hen til den igen. Så nu åbner jeg også. Og vi fik 97 guld for det der. Nice. Det var faktisk vildt meget. Vi skal lige slutte af sammen. Ja. Og så får vi den der blok. Underlig slimblok. Hvis man bygger sådan en kæmpe. Nå, men vi vil slutte af, hvor vi startede. Ja, vi ses. Vi ses. Hej, ha' en god dag.